er taget på Horsens Jagtværk, hvor en håbåd er ved at få all grip. Det er jo sådan, at man kan faktisk ikke få en ny håbåd i dag, men du kan lakere den med all grip, så den ser helt ny ud. All grip maling bruges på superjagts. Det er nemlig profmaling. Ekspert forklarer. Kjell Lærke, hvad skal man gøre, inden man sprøjtemaler sådan en håbåd fra 1985? Ja, altså, alt forarbejdet er jo gjort. Det er sådan, at der skal jo helst epoxyprimer på først og mellemslibes. Når det er klart, og alle små hakker er fyldt ud, så gør man den helt ren allerførst. Og her har de... Og ikke noget støv? Ikke noget støv, hvis man kan undgå det. Men man kan næsten aldrig undgå, særligt ikke, når vi skal op på dækket, så er det svært, men det må man så rette bagefter, når man er færdig. Horsens Jagtværft brugte en dag på at gøre båden klar til at blive malet. Først affættet, så sleven, kogel 120, og så prime, med all grip primer, finish primer, og så sleven med kogel 320, og så fættet af igen, og så er vi klar. Er det fordi, ellers så hæfter det ikke fast? Ja. Er det noget, der tager lang tid? Jamen, der er nogle udhærdningstider, vi skal overholde, eller noget. Så vi taler om et par timer, eller? Nej. En dag. En dag? Ja. Men hvor mange lag skal sprøjtes på? Her regner vi med i hvert fald 3 omgange, i hvert fald inde i cockpit. Ja. Det skal så tørre lidt imellem, sådan at det napper. Hvis man sætter en finger på, skal det ligesom at det napper, inden at man går videre og sprøjter næste gang. Og den gamle matte håbåd blev dækket godt af. Men hvad er det, der gør all grip så godt? Kjeld Lærke forklarer det. All grip er en polyuretan, som bliver stenhård. Gange, så synes jeg, at det kan tage bedre, når man lige kommer ind forbi en pæl eller sådan noget, så får man ikke så nemt en ris. Nej, og det er stærkt. Ja, det er rigtig stærkt. Det er rigtig hård overflade, men duer ikke på træ, fordi træ giver sig. Private kan godt sprøjte med en båd, men det kræver øvelse. Når du nu maler, hvad er din teknik så? Er det ikke noget, man som begynder skal give sig ud i? Ja, jo, det kan man jo godt, men jeg tror, så skal man prøve på et stykke først, inden man går i gang med sin egen båd. Man skal i hvert fald prøve at se, om det kan lykkes for en. Men spørgsmålet er også, min sprøjte her, den ser jo noget gammel og slidt ud, men den er jo sådan i engrospris omkring 5.000 kr. Så man skal have en ordentlig værktøj. Så hvor meget erfaring har du i det her? Jeg startede som 17-årig i 67, så jeg har der et par år. Men alligevel fejler jeg ret ofte alligevel. Så er det noget med masker på, for nu bliver det altså gift i dag? Ja, det er det. Held og lykke. Tak. Og så i gang. Selv fotografen skal have maske på. Og hvordan gik det så? Det er lært til at gå rigtig fint. Der er en lille smule silikone et par steder. Og det er jo, når man har brugt polermel og brugt i sin tid. Og det kan altså, når der kommer tryk på, så kan det komme ud fra nogle sprækker og sådan noget. Der er der en lille smule, men jeg ser det rigtig fint ud. Jeg kan se, at teknikken er, at du sprøjter ikke for længe samme sted. Nej, det skal gå hurtigt. Ellers får man nemt løver. Og nu har det fået 2 gange. Ja, nu skal den have en gang mere, men vi giver lige 10 minutter inden, at vi gør det, for at den kan sætte sig. Og
så blev dækket kridhvidt, og det gjorde cockpittet også. Resultatet blev rigtig flot, det vil vi vise senere.